Ej, folkens, hvad så der? Som I kan se, så er jeg simpelthen lige reddet arbejderens ikke så veludførte job, fordi han havde lige valgt at køre ind i det her lille uskyldige træbjælkehus her. Hvad det nu lige lavede, eller skue, eller hvad det bruges til. Frontfægten, den ligger her nu. Den kunne jeg ikke lige helt få hovedet. Men ja, den, det var altså arbejderen, der lige havde valgt at, at smadre derind under. Men ja. Jeg skal lige vise jer et mod, jeg har hov. Udover den her, det her det er jo et af mine mods. Den her Jens Hem Back, mener jeg den hedder. Men ja, jeg er kommet til det stadie inde i farming, hvor jeg så begynder at få lidt flere mods. Bare så det ikke er lige så kedeligt for jer, for at få lidt, altså mest for at få lidt mere indhold til jer. Egentlig jeg lige går dernede af, der holder nogle andre mods, eller et som jeg kan vise jer nu, så skal jeg lige snakke færdig. Alle de mods jeg har, og sådan for i fremtiden, i hvert fald stort set alle, de er hentet, den her den blandt andet hentet ind på modhoster, fordi jeg synes det er den letteste. Og der er heller ikke oplevet, der er virus eller andet, det der er mange andre sider, hvor de ikke er helt gode mods og sådan noget, men derinde på på modhost, der er de sådan rimelig clear alle sammen, så den kan jeg anbefale, og så er det ellers også bare ind på Farming Simulators officielle hjemmeside, farming-simulator eller sådan noget, mener jeg den hedder. Men ja, vi kan lige løbe herned. Jeg har også de to trævogne, nej, det venter jeg bare med. Vi kan bare lige springe hernede. Den her, bam bam. Hov, de her to, det her, det er jo nogle, eller et mod, som jeg har haft i lang tid, fordi at jeg skulle have en ordentlig vogn til 60 stammer. Og det er simpelthen den her, hvor jeg så har fået to af nu. Men ja, nu har jeg fået den her New Holland teleskop laser. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at mit favorit traktormærke, det er New Holland plus Ford og Fiat. Så ja, den her, den er jo bare utrolig lækker, veludført, altså der er virkelig mange detaljer på. Det er en dem her, man godt kunne tro var lavet af spillet, altså var tilføjet til spillet. Altså den er virkelig bare godt lavet. Så den kan klart anbefales, den her inde på modhost, der er den hentet. Jeg ved ikke lige, flyttede den så ikke lige før? Åh, den flytter sig lige her. Men ja, den her, i hvert fald så er jeg bare kommet til det stadie, hvor jeg er nødt til at få lidt mere underholdning til jer, det er igennem mods. Så ligesom også for at finde nogle gode mods, som jeg kan anbefale til jer. Lad os lige se, om den der sovmaskine der, den kører. Jamen han kører fint, det er godt. Jeg kan lige vise jer nogle andre mods, jeg også har. Hvad har vi? Traktor. Ikke noget særligt. Den her, det er faktisk bare, når man købte Collector's Edition, så fik man den her med, så man kunne indløse den inde på deres hjemmeside, så ja, så fik man den traktor. Ja, sådan en, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Anhænger, krog, vogn, et eller andet, men ja. Den her, den tror jeg også, jeg kommer til at bruge i, i fremtiden. Hvad er der her? Nå, okay, det her, det er den, som I kan se her, så den der, det er faktisk smart, det er så det multi-en, fordi den kan både almindelig her på, så kan den også have sådan en smart en til stammer. Jeg mener faktisk også, der er lidt mere, den kan på. Og hvis man synes, den her, den er træls at bakke med, kan jeg lige vise jer den, hov. Den er faktisk lige der. Den her, den er selvfølgelig, det er selvfølgelig meget lettere at bakke med en almindelig vogn, i stedet for lige en ekstra drejaksel der. Men ja, så kan jeg anbefale, fordi jeg synes selve designet på vognen, det er rimelig lækkert, så kan jeg anbefale den der. Det er stort set det samme, bare lidt små ændringer og sådan noget, så i stedet for at dreje hjul foran så. Og den her, den er jeg også lidt spændt på. Jeg har selv spillet med den kort, men tror jeg også, at jeg vil teste på et tidspunkt. Som I kan se lige nu, så har jeg ikke så mange penge. Sidste episode, hvor jeg spillede med Andreas, det var der, hvor vi lånte. Det har jeg fået betalt af. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har tilbage. Barley, corn. Ja, jeg har næsten lige solgt barleyene. Den er egentlig stadig på god pris. Ja, den var på 1,9, så der solgte jeg simpelthen al mit barley byg for at få lidt flere penge. Jeg har en del ved, så det vil egentlig være godt, hvis det kommer på tilbud. Jeg har også meget af det hernede. Hvad var det, vi kom fra? Det var et eller andet med den vogn der, eller hvad? Er de penge? Nej, det var de penge der. Så derfor så kan jeg simpelthen ikke købe den der lige nu. Men det er bare en kæmpe stor vogn, hvor der er to træflækker nede i bunden. Og så når du så smider dem ned i,
ja, så skyder dem ud. Altså sådan, i stedet for det der bånd der, som måske godt kan være lidt svært, så bare have min styr, den der traktor, den orange, som jeg bruger til krab normalt, den er ikke høj nok. Den prøvede jeg på et tidspunkt, men den var simpelthen for lille, så den kunne ikke engang få dem op over kanten. Jeg mener ikke, at det er en realistisk, jeg siger da ikke, den ikke eksisterer, det ved jeg ikke, men altså, hvor der bare er flis hakker hernede i bunden, så simpelthen man træder ned, og det ved jeg ikke. Altså, det kan da godt være, jeg tvivler bare lidt. Men i hvert fald, så hvis man godt kan lide træarbejde, man er for doven til at gøre det ordentligt, så den her, den kan også anbefales. Den hedder vist bare Crasher, også hentet ind på Mothos, og det er alle faktisk. Telehandlers, det er den her New Holland, også hentet der en teleskoplæsser. Det der, det er bare en platform, eller hvad? Ja, til også den der kroge vogn her. Ja, det var vist bare lige det, der jeg lige brugt lidt tid på at fortælle om. Nå. Jeg tænkte faktisk bare på lidt mere træarbejde i den her episode. Jeg vil gerne lige prøve den her. Den har jeg faktisk ikke prøvet. Vi tager lige det træ lige her. Eller hvad? Ja. Ah, vi kan godt lige skære lidt skævt. Sådan der. Og jeg har lige noget kaffe også. Det vælter ikke, det bliver der, det er godt. Jeg ved godt, der er nogen, de vælter simpelthen træerne, men jeg synes, det er lidt træls at bare save, fordi det er ikke alle, der er hvor træerne de vælter henad. Hov, det var godt lavet, det der bjørn. Okay, den har ikke frygtelig mange hestekræfter, den her. Kan jeg nu se nu. Men det der vist heller ikke så mange traktorerne, der ville have kunnet, så. I hvert fald så plejer jeg simpelthen bare at sætte dem over, og så ligesom bare lige give dem et lille puff. Sådan der. Og du valgte simpelthen at fuck helt op, hvis jeg siger på dansk, eller hvad? Ah. Sådan der. Jeg tror... bare lige vil gøre sådan her, eller hvad? Jeg skal holde stille, det her det er dovenskab. Jeg behøver ikke engang køre for... Eller hvad? Kom så. Den gider vist ikke helt at tage den op, eller hvad? Åh, det er træls. Okay, det her, det er... jeg kan huske, hvorfor at jeg startede med at bruge traktor i sin tid til det her arbejde. Som I kan se, så den her... Den, altså, hvad hedder det? 63 stammeren, 60 spænderen, den der, jeg har på... gafleren der foran. Den kan ikke... jeg kan ikke stramme den mere, så træet... Så små træer, de der spidser der, de er der bare helt... umulige at køre med. Prøv at se. Der er sindssygt meget plads, hvis I ved, hvad jeg mener. Den kan slet ikke stramme træet. Der er ved traktoren, så kunne den stramme meget mere. Jeg tror faktisk, der er lavet nogle mods eller sådan noget, hvor de kan stramme helt til. Det gør det i hvert fald lige lidt lettere, og så er der bare det der. Okay, den gik gennem træet der, det var fint. Så kan vi lige om på den anden side. Det. Passer to vogne egentlig ikke næsten med tre, hvis man ruller det? Det tror jeg faktisk, de gør. Der kører de lige over en stamme, eller hvad? Nej. Jeg var så dum, så jeg holdt lige på en stamme. Kan jeg få skubbet mig selv ud sådan her? Sådan der. Den eneste stamme, der lige er her omkring, den skal jeg selvfølgelig lige køre over. Åh, det var ret, hvis du... Sådan der, så kom den forbi, den stup dernede. Det her, det kræver præcision, eller... Ja. Jeg tror bare lige, vi skal lige her.
Altså, jeg laver ikke præcis mål, jeg laver cirka mål. Det fungerer egentlig også nogenlunde. Sådan der. Okay, det her, det jeg vil kalde en bug. Gud. Det er ikke første gang, at jeg oplever, at nogle af træerne bugger. Sådan der, eller hvad? Nu er det bare lige værd. Okay, så fik jeg jo dem skilt ad. Det var lidt mærkeligt bug, det der. Kom nu, nej! Lad være, slem. Så smadrer jeg bare vognen. Det er godt. Og nu hænger jeg så fast i vognen. Det er vidunderligt. Hold. Jeg så bare lige skubbe dig, eller hvad? Gå væk, din møgvogn. Yes, her holder jeg så. Gå nu væk. Sådan der. Det her, det er meget, meget træls, faktisk. Det der træer der, de er lidt træls, synes jeg. Hvorfor kan jeg ikke bare lige gå over? Lad nu være! Ja, det er egentlig ikke lige helt humørt. Af en eller anden grund. Sådan der. Og bandede møge træer. Jeg forstår ikke, altså, jeg ved ikke om det er fordi, at træer, det er ligesom at nyt er blevet tilføjet til farming udover almindelige plove, hav, så, høst, som der hele tiden har været. At det er derfor, fordi at rigtig mange af jer, I har spurgt på tidligere videoer, hvornår der kom noget med træfældning og træarbejde, wow, og sådan noget. Det ved jeg ikke, det er meget sjovt, når man er flere. Men så når man er én, så synes jeg ikke rigtigt, at det er frygtelig sjovt. Jeg tror, den eneste grund til, at jeg lige gør det, det er faktisk... LOL, prøv at kigge på spejlene. LOL, der er ikke noget på spejlene. Men så når man sætter sig ind i, så er der. LOL. Det ved jeg ikke lige, når der sker for det. Nå. Så vi lige se, om vi så kan få de der pallegafler hernede. Og jeg drifter som en konge. Arh, der ødelagde jeg den lidt. De gafler der. Okay, de er oppe i vognen simpelthen. De bliver vist lidt svære for, tror jeg. Præcision, det er det vigtigste. Yes. Det er meget hyggeligt. Gå nu væk med dig, din møgevogn, mand. Sådan der. Indtil videre, så synes jeg ikke helt, at det her træarbejde, det har været helt succesfuldt. Gud, kom så. Skal vi se, kan vi få den der spændt på, eller hvad? Okay, det gider den ikke gå med til af en eller anden grund. Det er lidt trold, så skal vi lige heroppe. Vi ser det lige indenfra, som en professionel. Ikke udover, at jeg ikke kan se den lige nu. Jeg kan heller ikke bakke op her. Vi må lige hjælpe os selv, sådan her. Ej, kom nu, der er... Det er ikke engang en bak, det der. Okay, den er lidt stejl, men... Sådan der. Kan jeg gøre sådan der, eller hvad? Skubber, og så løfter jeg. Så trækker jeg tilbage. Ned. Og sådan der. Jeg ved ikke helt, om en traktor, den havde været stærkere, men den her, den er... Altså, der er selvfølgelig også sådan rimelig stejl, de her, men alligevel. Lovligt. Sådan der. Og så kører jeg dame. Møgtræ. Okay, jeg tror bare lige, at jeg jeg har ligesom taget alle de træer her i vejkanten, og jeg kan ikke køre heroppe af lige nu, eller sådan der. Men ja, jeg har taget alle de her helt yderst, så når at det er nok lidt dumt at tage vognen med hernede, så jeg tror bare, at vi lader vognen stå op på vejen. Det tror jeg, det er det mest sikre. Kom nu. Vi laver om.
kravler frem, eller hvad? Altså, udseendemæssigt, så er det jo en New Holland, og det er jeg vild med. Men her inde i spillet, så er det ikke lige givet den alt for mange hestekræfter, det synes jeg, det er lidt ærgerligt. Hvis I har nogle mods eller et eller andet, som I synes, jeg skal tjekke ud, så må I også godt linke til det. Så skal jeg tjekke dem ud på et tidspunkt. Om I har nogle utrolig gode nogen, som I synes, at jeg skulle prøve at spille med eller et eller andet, så ja. Kom nu. Okay, her har jeg faktisk også fundet lidt dårligt sted. Vi kan lige udenom den stup der. Og så har jeg brugt et kvarter på ingenting. Kom nu. Sådan der. Og så er det, at vi vender rundt. Som sådan en perfekt uvending der. Yes. Sådan der. Så kan vi lige gå ned og få lidt træ. Den her episode, der kan jeg godt se, at jeg ikke lige har fået planlagt, hvad jeg egentlig skulle lave. Det er jeg lidt ked af, men i hvert fald så den her episode, det var bare lige for at vise jer det her med mods. Altså, at jeg sådan er begyndt at bruge mods nu, og tilføjer det, eller tilføjer nogle flere og sådan noget. Og hvis I har spørgsmål til nogle af dem, eller det ved jeg ikke, altså alle de her mods, de kan let findes inde på, modhoster.com, mener jeg der. Rimelig simpel hjemmeside, kategori og sådan noget, så det burde ikke være så svært, men altså kan I også bare lige spørge nede i kommentarerne, hvis I er sådan nogle dovne nogen. Og jeg ved ikke lige, hvad der skete for den her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Jeg tror, det der træ er lidt bug, eller hvad? Den her, den er færdig. Jeg tror faktisk, det var den her episode, folkens. Tak fordi I så med her i ingenting og endnu mere. Det vil jeg faktisk kalde den, fordi at det er lidt det, der er sket i den her episode. I hvert fald så tak fordi I har lyttet til mit rigtig, rigtig lange foredrag om alt muligt og ingenting og sådan noget. Eller hvad? Nå, okay, den er kun et kvarter. Jeg har videoer, der er endnu længere. Faktisk meget længere, så. Prøv at se, det der træ der, det bugger der var fuldkommen. Jeg tror, det er selve det træ, fordi jeg har oplevet før, det har både Silas og Andreas også, at der er bare nogle træer især, der bare er virkelig vilde med at bugge. Altså, hvor de simpelthen bare, at de ikke engang kan blive i den her greve eller træholder her foran, eller også bare rocker så. Prøv at se, det der, det er vist det, man godt kan kalde bugget træ. Og så er det, at når man for det meste, så når man saver og så går ud og så går ind igen, så træerne væk. Så det er simpelthen lige et bugget træ. Jeg har fået vist at den her episode. Kom nu op, andre mand. Hallo, jeg siger noget til dig. Hallo. Ja, du vil gerne give slip igen, men stramme det gider du dame ikke. Sådan der. Men ja, det jeg også har sagt, det er lidt ærgerligt, at den ikke engang kan stramme mere end det her. Fordi altså, den kan ikke stramme mere end det her. Så ja. Yeah. Det er bare fantastisk. Og jeg ved ikke lige helt, hvorfor vognen træet det opfører sig. I kan også se, at vognen, altså det er træet, der simpelthen bare er så bugget. I kan se, den vogn der, den flytter sig, selvom jeg egentlig ikke rammer noget. Okay, det gider jeg ikke helt at bruge tid på. Nu kan jeg ikke engang køre væk igen. Åh, slam mand, sådan der. Og det er altså ikke den her krab her, der er bugget, det er altså træet, og det er heller ikke første gang, det lige har oplevet det. Jeg synes bare, det er træls. Jeg forstår ikke helt, hvordan at Farming Simulator, de har fået tilføjet sådan en bug. Selvfølgelig ikke med vilje, men ja. Okay, jeg kører altså bare lige videre med dem her så, og så tror jeg, at jeg vil teste det andet mod. Hov, der skal vi faktisk stadigvæk bruge den her. Men jeg vil teste den der Crasher der, vise jer den.
Bare fordi at jeg skal jo også lige have nogle mods til nogle af jer, som er lidt dovnere. Dovnere. Ja. Fordi at den der crystal der, som jeg har vist jer lidt af, den er vist dovenskaben selv, sådan som jeg lige har forstået det. Fordi at det man gør, det er simpelthen bare at man smider træer ned oveni, og så flænser den bare træet fuldstændig. Kører den der traktor langsomt, eller holder den stille? Okay, den sætter den lige i gang herover. Så vil jeg lige låne mit penge i banken, så kan jeg altid betale dem tilbage senere. Men ja, altså det er simpelthen bare en kæmpe vogn med at holde lidt rimelig høje kanter. Wow. Og hvad hedder det? Ja, og så smider du egentlig bare træet ned. Ikke noget med et bånd eller sådan noget. Bare smid dem ned oven i vognen, og så... Den holder lige herom. Hov, vi kører bare derud igen. Hvad er det, vi skal have med derud? Nå ja, først skal vi låne. Hvad er det lige, den koster? Næsten 100.000. Så vi skal lige have en del. Sådan der. Så kan vi købe den. Haps. Sådan der. Hov. Ja, det tæller selvfølgelig ikke som en traktor. Jeg ved ikke lige hvad jeg tænker på. Den skal jeg selvfølgelig bare til tilbage. Jeg ved ikke engang, der må stå hvor mange hestekræfter den kræver, fordi at i går så prøvede jeg både med hyrelemanden her og styren, og der stod der at de ikke havde nok hestekræfter til at starte den. Det står der ikke lige herinde på, så jeg gætter på at den tæller det samme som den anden flishakker. Flis. Det står der heller ikke der, så må vi lige se her. Jeg tror det tæller det samme som den der, så 250. 320, hvem Deutsch? Den har slet ikke. Så jeg skal vi køre over og prøve? Okay, jeg gør det altså også lige med Deutschen, så den gider vi heller ikke lige til at køre helt derhen. Gør bare lige sådan der. Sådan der, så kan vi lige prøve at se, fordi at altså er der ingen grund til at køre ud og stoppe ned over Hollanden. Bam. Ah, okay. Det var træls. Men som, jeg kan lige vise jer nu. som I kan se her, så er det simpelthen kraner, det hele det er smart. Altså, det er et rimelig godt design. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man kan gå igennem. Gå igennem noget af den. Det synes jeg, det er vist bare dovenskab, at den ikke er sådan fast. Lige se. Du har det der rotorblink foran. Det er rimelig nice. Jeg ved ikke, der skulle nok også have siddet den bagpå. Jeg ved ikke lige den foran der, den kan ikke se sig folk bagfra. Men en skovhugger MC3 40 km. Og det må så betyde at man skal køre, ja, venstre om. Nogle, der er rimelig fed tekstur på dækkene. Ja. Og den sætter jeg bare lidt der. Så skal vi lige have nogle Hollanden hjem. Den der. Og vi skal altså også lige have dens den der frontback der, den skal vi også lige hjem. Det var den han bare lige havde valgt at smide ude på marken. Eller ikke helt ude på marken. Det var den den var sådan sad lidt fast under om det der skur der. Den der. Den her den trænger egentlig også snart til at blive vasket faktisk. Sådan der. Den har, så kører den. Som I kan se her, så er det altså rimelig dovenskab. Man skal bare have den her tændt, og så smider man ellers bare træ i den. Og så når man har den her slået ud og finder vognen, så kan man ellers bare smide alt det træ i, man vil. Ikke noget med et dumt bånd, der skal til at fange noget som helst. Jeg skal også lige pakke den her sammen. Øh.
Det passer lige præcis ikke, men den kan være der eller hvad? Den der dumme klo der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre med den så. Nå. Så han bare lige sidder der eller hvad? Ja, ja. Og igen så er sikkerhedsmæssige årsager og sådan noget, så tror jeg... jeg ved ikke lige, hvad der er galt med dem hals, men så tror jeg, at det er bedst, at vi arbejder herop. Så vender jeg lige om, så vi får den her på den rigtige side. Fordi vi skal også have en vogn herned. Sådan der. Det bliver bare lige her. Sådan der. Stundefødderne. Så skal vi så have en vogn og traktor ned. Vi skal lige have en frontvæg. Og jeg ved, at den der New Holland teleskop, den ikke kan have vogn og sådan noget bag på, det er den ikke lige beregnet til, så vi tager bare lidt den der. Så kører vi ned og henter vognen. Vi kører bare lige ud over her. Ja, der er ikke noget galt i, den har godt der lige få testet fjederne en gang imellem. Ej, det var dårligt. Hov, den der, den skubber jeg. Den står bare fast som mur, den der. Jamen, det er i orden, vi går udenom så. Bah. Sådan der. Så kører vi ud. Det havde mig at se det der buggy træ der, det bare ligger der, så jeg tænker lidt om vi skal prøve, se om vi ikke lige kan smadre det hernede i træflækkeren. Og den havde vist allerede opfanget eller hvad? Sådan der, jeg tror faktisk den har. Det kan vi se, den reagerer på vognen. Kan man se sådan her? Ja, den drejer efter vognen, så den har registreret vognen. Det er godt. Så skal vi bare skynde os ned om den her. Og den der anden en her foran. den til, ja den her, det er jo træls, den ikke kan stramme mere end det her. Okay, det, den kan stramme lidt mere nu af en eller anden grund eller hvad? Den kan stramme sådan rimelig meget nu. Men stadig ikke lukke helt tæt. Men den på traktoren, den kan godt stramme mere, men den kan man bare ikke bruge herpå. Eller så havde jeg gjort det, men det kan man ikke. Åh, forkert vej. Kom nu, stram mere. Og det er det her, den også skulle stramme lige før, eller hvad? Og jeg kan se, I kan se, altså den måde træet det bare opfører sig på, at jeg overlever, at det ikke lige er helt optimalt. Måske er det også fordi, at jeg bare sådan oppe i skolen, der er bare sådan, der har jeg ikke haft jak på og sådan noget, fordi vi har spillet alt muligt sport, så. Gå nu væk. Skal jeg lige prøve at åbne dem eller hvad? Derfor. Gå nu ned med dig. Det er da ikke så svært for hulene. Jeg tror altså lige at rende op og save den i små stykker så. Og det er vist godt arbejdstilsynet, det lige kommer lige nu så. Og det bliver noget af en bøde. Jeg ved ikke engang om man kan få en bøde for at stå nede i en flishakker. Men lige ser jeg ikke kan bruge den der klo hedder det, på at få den ned, men det kunne jeg ikke.
Jeg undskylder virkelig lige for min hals, den har lyst til at drille lige nu. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er mest træls for jer at høre på, eller det er mest træls for mig, at min hals er træls. Sådan der. Jeg ved ikke lige helt. Der er lidt en stup i vejen der, føler jeg. Og nu smadrede det lige helt mit tag på den der. Så det synes jeg faktisk, at du er lidt træls stup. Ja tak. Den der kan vi bruge til noget. Og I kan se den på om bokker igen. Nu har jeg fundet den der dejlige stup der. Yes. Jeg ved ikke helt hvordan jeg seriøst skulle komme til at overse den, men ja. Der er der ikke en stup lige her, eller? Nej, der er ikke. Nå, der vil sige, at den i hvert fald er inde i vognen lige nu. Men som I kan se, så brokker den. Den har simpelthen lyst til at svæve væk. Jeg drukner den. Hvor meget fyldte det lige over i døgnet? Det her lille søg der, det fyldte 20%, så det giver jo okay 3. Jeg synes så bare, det der, det er ærgerligt. At træet det er bokket. Sådan der. Det svæver jo bare for fanden. Okay, jeg er ked af det, men folkens, det her buggy træ her, det har altså irriteret mig så meget, så jeg vælger at stoppe episoden her. Så tusind tak, fordi jeg har taget med den her episode. Alle de mods, I har set indtil videre, New Holland Telescope Laser, og den her, den hedder Crash, og den her vogn her. Og det er lidt ærgerligt, at vi lige stod ind de her problemer her med de her crashy træer. Buggy, crashy. De her buggy træer. Jeg mener ikke, at jeg har oplevet det før i en episode, men jeg har oplevet det før, hvor jeg spiller alene eller spiller multiplayer. Der er bare nogle træer, de skal altså lige drille af en eller anden grund. Skide træls, men sådan er det. Undskyld, nej. Men ja, tak fordi I har set med. Hvis I vil være med af det her, så husk like, kommentar og subscribe for mere. Og hvis I selv har nogle mods, som I synes, jeg skal prøve eller teste, så må I også gerne skrive dem. I hvert fald husk like, kommentar og subscribe for meget, meget mere. Vi ses en gang. Pas godt på jer selv. Hej hej.